Regionsrådet i Region Syddanmark har valgt en ny leverandør til at stå for det elektroniske journalsystem, som syddanske sundhedspersoner bruger, når de skal holde styr på behandlingen af indlagte og ambulante patienter. Udbuddet på et nyt system har kørt i et års tid, og Regionsrådet har nu godkendt valget af virksomheden Systematics, der vandt på både kvalitet og pris, og også opnået den bedste vurdering fra nogle af de fagfolk, som læger og sygeplejersker, der skal bruge systemet i hverdagen. Selvom systemet bliver nyt i Region Syddanmark, så har systematik allerede erfaring med driften af de elektroniske patientjournaler i både Region Midtjylland og Region Nordjylland. Det kommer til at koste Region Syddanmark 253 millioner kroner over de næste tre år at anskaffe og opstarte det nye system, der ventes at blive billigere i drift end det nuværende system. Velkommen til Sydfyns puls. DiabloPlay.dk